Hej med dig, Bettina Thomsen her. Jeg vil fortælle dig om den her helt specielle mulighed for tidligere og nuværende kursister hos mig. Det er nemlig muligt at komme til træning en gang om måneden, hvor du træner medieskab og clairvoyance. Der vil både være nybegyndere og erfarne kursister til stede, hvilket er mega inspirerende for alle parter. Fordi vi bliver ved med at lære resten af livet. Så det handler om at træne de ting, som du måske har udfordringer med. Og under alle omstændigheder er det i et kærligt og støttende miljø. Og jeg vil stille mig til rådighed for dig, hvad du nu har brug for. Men allermest er det jo den træning, som du får. Og selvfølgelig sparring og kan bakke hinanden op i den udvikling, der er. Så du kan tilmelde dig for et halvt år ad gangen eller et helt år ad gangen, og jeg lægger et link her under videoen, hvor du så bare kan trykke dig ind. Og ellers så kan du se på min hjemmeside bettinathomsen.dk, der kan du også læse yderligere om det og datoer osv. Så jeg glæder mig til at høre fra dig, og vi ses. Hej hej. Se mere på bettinathomsen.dk.